Nu er vi færdige med at analysere bronzeringene fra bronzedepotet op på Nordfyn. Vi har fundet ud af, at der er ikke to eller tre ringe, som vi havde forestillet os i starten. Der ser ud til at være, eller der er fire ringe. De er utrolig velbevarede, men de er i stykker. Der er kun en af dem, der er intakt, altså det vil sige, hvor vi har alle stumperne fra. De øvrige tre, de er der kun bevaret delvis. Og det er altså ikke fordi, de er gået i stykker af, de har ligget i jorden. Det er ikke fordi, ploven har fjernet noget af dem. De har været lagt ned i jorden i stumper og stykker, og det er kun dele af ringene, der har været lagt ned. Det er et element, vi nogle gange ser i bronzealderens deponeringer, at man kun lægger dele af helheden, det man med et fint ord kalder pars pro toto, ned i jorden efter en systematisk ødelæggelse. Det er også noget, vi kender fra ofringer fra senere dele af oldtiden. Og vi tror, vi står over for en ofring, en henlæggelse af bronzeringen til de højere magter. Hvem det er, kan vi naturligvis slet ikke sige i dag. Hvad vi derimod kan sige med sikkerhed, det er, at nedlægningen her, den er foregået i den tidlige del af yngre bronzealder, det vil sige lige omkring år 1000 før Kristi fødsel. Vi kan også sige med sikkerhed, at nedlægningen er foregået på tørt land, så det her med, at man i bronzealderen først og fremmest er ofret ude i vådområderne, det er altså ikke hele historien. En del af historien er også, at man ofret op på tørt land. Baggrunden for, at man har gjort det, ja, den kan vi ikke rigtig sige noget om. Er det et frugtbarhedsoffer? Er det en henlæggelse for at have noget, man kunne bruge i livet i det hinsides? Eller er der en helt tredje forklaring? Det kommer vi nok aldrig nærmere på, og i hvert fald slet ikke før vi eventuelt får lavet en egentlig arkeologisk undersøgelse på stedet. At vi overhovedet har kunne hive så mange detaljer ud af det her fund, det skyldes udelukkende, at det er blevet behandlet helt korrekt af finderne, detektorførerne fra starten, og at vi har haft mulighed for at udgrave dele af det, mens det lå in situ, det vil sige på plads, nede i jorden, helt uforstyrret af 2000 års dyrkning på stedet, eller mere end 2000 års dyrkning på stedet. Nu bliver genstandene sendt til Nationalmuseet til danefæbehandling, og så er de som sådan ud af vores hænder, men følg nu med i den arkeologiske litteratur, for der dukker nok endnu en lille historie eller to, som vi kan vride ud af det her fantastiske fund.